Det var en god sang, sagde musen. Og så kravlede han ned i den underjordiske gang, der førte ham sikkert igennem elefanternes land. Da han var kommet op til overfladen igen, gik musen videre, til han kom til den store flod. Der var meget vand, og den lille mus kunne ikke svømme. Hvordan i alverden kommer jeg over floden uden at drukne? Imens musen tænkte, hørte han en masse gnaske og plaskelyde. Hvad er det dog for et dyr, der gnasker og plasker sådan? Da han så det lille lodne dyr, spurgte han. Hvad er du for en? Vaske, bjerke, bygger en bolig, bider i bøg og i birkebak. Bjerke basker sin badebold, får en bule og vander en smule. Ville, bælle, bare næver. Vaske, bjerke er nemlig en... En bæver! Du er en bæver! Gættede musen ivrigt. Ja, det er hvad jeg er, svarede Bjarke. Og du er mus på rejse, kan jeg se. Med rygsæk og det hele. Sig mig lige, er du den tapre lille mus, der skal befri solen? Spurgte Bjarke nysgerrigt. Jeg ved ikke, om jeg er tapper. Men befri solen, det skal jeg, sagde musen. Og lige nu aner jeg ikke, hvordan jeg skal komme over alt det vand, sagde han, imens han pegede på den store flod. Jeg kan svømme derover på den anden side af floden, tilbød Barske Bjarke. Musen blev rigtig glad og kravlede op på hans ryg. Han holdt godt fast i pelsen. Imens Barske Bjarke svømmede sikkert over på den anden side, sang han en sang om livet ved floden.